Barbara. Jo! Jeg kan så ikke snakke mere, ved du godt det? Jeg har fået et taleproblem. Godmorgen venner, og rigtig mange gange velkommen til en frisyr og et hår og en... Barbara. Klokken er lige nu 11, og jeg har været vågen i halvanden time. Og indtil videre har jeg drukket min morgenkaffe og hygget i vindueskarmen sammen med Barbara. Nu kommer Julie. Hej Julie. Filmer du? Ja. Yeah. Det er Saras søster, der er på besøg. Lige vente med alarm i køkkenet. Nej. Skidt fedt. Nå, i dag er det torsdag, og jeg er bleg. Det var det, jeg havde at sige. Ha' en god dag. Jeg synes, det tager sig sjov. Det skulle da egentlig rart, at nogen synes det. Klokken er pt. 11. Vi er morgenfriske i dag, og har sovet virkelig, virkelig rart i nat. Har du også? Ish. Efter jeg kom hjem fra Aarhus, så har jeg været sådan her. Altså som i hængeparti. Og nu har jeg endelig sådan fået sovet igennem og er frisk og klar til dagen. Klar og parat til bal igen. Og i dag er det torsdag. Det er en dejlig dag. Det er lille fredag, så der kan ske alt muligt i dag. Jeg vil gerne i solarie faktisk. Jo, det vil jeg gerne. Hvorfor? Jeg er bleg. Jeg er virkelig bleg. Hvad er det galt at være bleg? Jeg synes ikke, det klæder mig. Mit hår, det er mærkeligt. Jeg skal bare lige gøre sådan her. Ja. Men planerne i dag, de er sådan lidt svingende. Det, der skal ske indtil videre af, hvad jeg ved i hvert fald, det er, at mig og Brad, vi skal på café og spille 500. Han må stadig ikke drikke eller spise, men han vil gerne med mig, fordi at jeg gerne vil spille kort. Og skal vi sidde under en varmelampe og have et liv. Det er fordi, der ligger en café lige her nede på Vesterbrogade, som vi er gået forbi sygt mange gange. Nogle gange. Gang. Og så har vi tænkt begge to, at den er så vildt hyggelig ud, og der er lyskæder, og så er jeg jo solgt, når der er en lyskæde. Det tror jeg, vi skal her lige om lidt, når vi lige har fået gjort os lidt klar. Jeg ved faktisk ikke, om jeg overhovedet orker at gøre noget, fordi at sådan en type er jeg. Udover det, så skal der ske lidt forskellige ting i dag. Jeg synes faktisk bare, at vi skal tage dagen, så den kommer, i stedet for, at jeg skal sidde her og fortælle det ene og det andet om, hvad vi skal. Lad os komme i sving nu. Nogle gange synes jeg, det er lidt svært for mig at komme i gang med dagen. Det regner, og det er koldt, og det blæser, og man gider faktisk ikke være udenfor. Hvilket er røvetærende, når vi er i maj, fordi maj plejer altså at være en varm måned. Det plejer at være der, sommeren er startet. Hønsevejr, men vi skal nok hygge os alligevel. Det skal nok blive en god dag. Julie skal til eksamen i dag, faktisk. Så det bliver også spændende, hun kommer her hjem efter hun har været til eksamen. Og så må vi jo håbe, at det er gået godt for hende. Det ved jeg, det gør, fordi hun er en klog pige. Så jeg følger med på dagen og hygge med hele livet. Hyg med det hele. Nå, nu er vi på vej ud af døren, ned på caféen, der ligger lige her. Og vi tager Julie med. Hej. Saras søster, hun bliver passet også næsten. Ej, det var for sjovt. Det er fordi Sara er på arbejde, og så er det hyggeligt, hvis hun lige tager med. Og jeg skal ned og have noget morgenmad nu. Er I klar til at gå? Du skal have en jakke på os. Oh. Det der, det er for koldt. Er det det? Ja, sgu da. Du vil bare have den der på. Nu går jeg, så må I komme. Klokken er blevet 12. Lige præcis 12. Det blæser, og jeg vil ikke have det. Nå, nu sidder vi her. Det skal ikke larme, og det skal heller ikke blæse. Jeg skal have en omelet og en chai latte. Og du skal have en kaffe latte. En stor en. Det er min nummer 3 kop i dag. Har du fået kaffe meget? Jeg er stået op klokken 7. Ej, der er sgu sol her, troede man. Vi sidder her. Så har jeg fået en lille chai latte. Det har jeg ikke fået i 80.000 år. Hvad har du fået herovre? Jeg har fået en kaffe latte, og den er faktisk fucking god. Det ser da meget lækkert ud. En lille omelet med skinke. Hold op med alarm. Jeg vil ikke have det. Jeg vil ikke have det. Nu vil jeg spise ham her. Jeg skal lige smage på ham her. God. Hvad helvede er det, jeg har fået i hovedet? Hvad er det? Tror jeg, det er noget fra min mad? Det skal ikke sidde der. Nu har jeg fået spist op. Ish. Der er lige nogle rester tilbage og noget kaninfoder her. Nu er Maja bare inde i Hue Mac for at kigge på ting. Han er ved at kigge på en iPad, fordi det vil han have. Han synes, det her er røvagæret. Jeg ved det ikke faktisk. Vi skal i Jysk og kigge på ting. Skal vi gå? Ja. Vi vil gerne have et nyt bord ud til køkkenet, fordi det vi har, det er virkelig ikke særlig pænt. Bare han skal have sådan en her til sit hår. Nu går jeg ind og shopper. Ej, hvis man havde en kæmpe altan, så ville jeg have det her, og jeg ville faktisk pisse på, hvad det kostede. De har så mange flotte ting i Jysk altid. Især dem her. Så kan man lege hop over bold. Det føler jeg var en ting, da man gik i folkeskole. Kæft, hun ligger godt der. Hun har et liv. Hej, Barbara. Den ligger godt der. Hun ligger godt der. Også inden er sgu der. De ligger sgu da godt alle sammen. Jeg skal lige se på tilbudene her i midten, bare. Sagen er den, at vi skal have et puslebord, fordi vi skal have et barn. Alle tre derhjemme. Er du okay? Hej med dig. Sød lille musse. Jeg ved ikke, om I kan huske det, men jeg købte det her lys på et tidspunkt i Jysk. De har det stadig. Og det koster kun 30 kroner, og det er der en god grund til, fordi at når man tænder det, så brænder det kun i midten. Så det virker ikke sådan helt godt. Vil du råbe, at det siges ind i Jysk? Jamen, de må da lave noget ordentligt. Til gengæld er den her virkelig flot. Jeg overvejer at købe den. 85. Men jeg ved, jeg har bare så mange okse. Så fem stiller vi på pladsen. Du skal have nogle planter. Ja. Jeg har lige formået at vælte hele den her puff ned af hylden, og den var stor. Og bare han gemte sig. Ja, for jeg synes, det er billigt, at jeg skal tage den op. Nej, det gør du. Hvad det gør du? Du skal hjælpe mig.
Jeg overvejer at købe den her. Okay, vil du give fuck for det her? Jeg overvejer at købe den her velour-puff. Jeg synes, den er røvflot, og den kan stå ved min vindueskarm. Det vil man sgu da gerne have. Den koster kun 300 kroner. Så kan der være ting nede i den. Vi er simpelthen flyttet ind i Jysk. Vi har været herinde i 80.000 timer nu. Hey. Det er den, vi har ude i køkkenet. Har vi? Er du fat bag? Ja. Godnat. Vi ligger lige her. Jeg har fået mit hår op i en hestehale, fordi bare han synes, det er pænt altid, og jeg synes, det er grimt til mig. Bare han vil kigge på topmadrasser midt i det hele. Vi prøver sengen, for vi skal åbenbart have nye senge. Vi ligger sgu her og ligger, når vi tager en lur her i Jysk. Godnat. 3, 2, 1. Bare skal have en topmadras med hjem. Så er vi i Lidl, og sagen er den, at Bara han havde sin pose med med topmadras, og han kunne ikke gå ind og ud af nogen butik, fordi han bipper. Og jeg sad fast imellem de der to løver. Ja, han sad fast midt i det hele. Kæft, jeg grinede. 11 kroner for et halvt kilo vindruer. Han er så langsom. Er du snart ved at være der? Det må chok. Slow fox. Så er der med bruger. Vi er kommet hjem fra Jysk og Lille nu, og vi har været nede i 1000 år. Klokken er blevet hvad? Måske 15. Ja. Vi skal lære det her nye dans. Nu skal jeg rydde op på mit sure gamle værelse. Der ruder så meget herinde. Det er ikke engang noget, jeg gider vise jer, fordi det er så slemt. Det skal åbnes nu. Pæn trøje. Nu er Valter kommet hjem. Ja, yeah, ja. Yeah. Jeg ligner en hønsegård. Du har vel ikke nok op for det? Okay, der er gået noget tid siden sidst. Nu er Julie kommet, og hun er lige blevet pranket, fordi hun har hjulpet mig med en kampagne, som hun ikke vidste, hun hjalp mig med. Nej, men det var meget sjovt faktisk. Mm-hmm. Og du har været til eksamen. Ja. Yeah. Hvordan gik det? Det gik rigtig godt. Hun fik alle rigtige. Jeg er stolt. Tak, du er sød. Og hvad skal vi nu? Lige finde ud af, hvad vi vil lave i dag. Ja, og hvad er klokken blevet? Den er blevet 10 minutter i 5. Vi må lige finde ud af, hvad vi skal og hvad der skal ske. Og det skal nok blive hyggeligt egentlig. Altid hyggeligt. Vejret er blevet lidt bedre, det er ikke så regne mere. Så skal bare snøge topmadras på. Det bliver godt til din ryg. Goddag! Vi har fundet en plan for livet. Planen er, at vi skal have en lille drink herhjemme, og så må vi se, hvad der sker resten af aftenen. Alkohol igen i dag. Det er torsdag, og det er lille fredag, så må man gerne. Det er lille fredag. Så nu går Sara og Julie ned og handler. Jeg henter lidt booze. Og jeg går ud og tager en opvask. Slåser du med den? Ish, Natasha, ish. Den er sgu meget tung. Og Julie, hun sidder herinde på mit værelse og laver forelæsning. Hej. Hej. Så nu vil jeg fikse det her show. Okay, klokken er blevet tirkst. Det er den ikke. Klokken er blevet 7:15, og nu er vi kommet dertil i mit liv, hvor at jeg skal glatte mit hår. Fordi jeg ved ikke, hvad mit hår laver i dag. Jeg kan ikke holde ud og kigge på det. Og hvis vi skal nogen som helst steder hen i dag, så vil jeg gerne have pænt hår. Så skal jeg også lige have gjort mig klar i mit fjæs. Vi drikker for meget herovre, jeg ved det godt. Nu har jeg aldrig været en glattere gås. Glat! Se, hvor langt det er. Og glat og langt og glat og langt og glat. Grin meget bedre end før. Nu skal jeg have noget i mit ansigt, og så vender jeg tilbage igen. Nu er jeg done John med mit fjæs. Nu skal jeg bare have fundet noget tøj, jeg kan på, fordi at den her den er lidt for ikke festlig. Men nu vil jeg gå ud og drikke en drink, for det skal man huske at gøre. Hej venner, jeg har glemt jer. Det er jeg fandme ked af. Klokken er blevet 8. Jeg har valgt et outfit, som hedder Full Denim Cowboy. De her bukser, de er nye faktisk. Det er fra Louise Massens anden kollektion med Naked, og jeg elsker dem. Jeg kan lige vise jer full outfit in the mirror. This is the outfit. Nu går vi ud til de andre. Der er fest. Nu skal vi spille beer pong med vores flotte bord, som ligner lort. Elskers bord, det er så stabilt. Altså, jeg vil bare sige, jeg er pissegod. Kan du tage dem her også? Kan I fatte, at de er søstre? Hvor meget ligner vi en af Hej venner! Grunden til at jeg sidder her lige nu, det er faktisk fordi, at jeg var ude af døren ret tidlig i dag. Så vil man gerne lige fresh lidt op, inden vi skal ud. Vi skal have nogle drinks i dag. Jeg låner lidt af Nats makeup. Det plejer faktisk at gå ret fint. Jeg har gjort det mange gange. Jeg har min rutine. Det kender jeg godt selv sikkert. Man har sin rutine i sin egen makeup. Det har jeg fået i Nats makeup også. Og det siger bare noget om, hvor fucking meget jeg låner Nats makeup altid. Nat, hun har sådan en lille kasse her, jeg altid bare skal lede efter ting i. Og det er genialt. Tak Nat. En anden ting, jeg også har lånt i dag, det er den her mega nice hoodie. Jeg har lånt Abara. Jeg føler mig sådan lidt sej i den. Nat og mig, vi aftalte på et tidspunkt, at vi var rigtig fulde, at hun skulle lægge sin øjenbrynspind ned i sin makeup-taske, fordi så var det nemmere for mig at finde, fordi igen, ja, det er altid et projekt. Og jeg har brug for den øjenbrynspind. Den er sgu da her, ikke? Mm-hmm. Så er den blevet væk.
Ej, det må du ikke sige. Noget jeg elsker, det er, at Nat hun har den her. Jeg har det faktisk sådan lidt, at jeg kan næsten bedre lide at bruge Nats makeup. Folk, der altid har set YouTube, de kender godt til den der palette. Kender alle jer, der har set YouTube, I ved, hvor fucking god den er. Kan du se min røvstreg egentlig? Nej, det ved jeg ikke, jeg You! Du fandt den. Ej, tak. Jeg ligner lidt ostehøvel i dag, men sådan er det bare. Så bliver jeg færdig. Det er sgu da et remix, det her. Jeg kan godt lide det. Jeg ved, det er lidt fuck yeah, men jeg kan slet ikke lade være. Se, hvordan det går for mig herovre. Og for dem herovre. Øv for jer. Hej vloggen! Jeg er lige kommet, og jeg er våd overalt. Jeg er vitterligt gennemblød. I kan nok ikke høre, hvad jeg siger, men jeg håber, I har det rigtig dejligt alle sammen. Jeg har det i hvert fald skønt. Nu er det bare Signe, der er på holdet sammen. Ja, det er det. Og det var helt fint. Hvor vi smadrer glas derude af. Hvem er taget? Må man tage den? Du er med på blokken sådan her. Det her med hat, det her er pisse sjov. Mand med hatten. Mand med hatten. Okay, au, jeg hang sgu fast. Klokken er 23.11, det vil sige, at den er 11 minutter over 11. Det er faktisk 11.11. Julia? Jeg vil bare gerne have fat i Julie Beyer, fordi at hun er altid god at afslutte en vlog med. Hvad laver jeg? Hun er altid lidt stabil og har hjælp. Julia! Jeg ringer til hende, så må hun græde, eller hvad det er. Nu ringer jeg til hende FaceTime, selvom hun er lige derude. Det rykker jeg lige. Jede! Yeah. Hej venner! Så er vi her endnu en gang. Og så blev det tid til Natasha og Julies brevkasse. Ej ja, det vil jeg næsten lave en dag. Yes, jo. Det er tid på tid og slut. Ellers så er det ikke børnevenligt mere. Det er sandt. Det er sandt. Jeg ved bare, der er nogle norske venner derude, der siger, det er helt forkert. Troede du, at nogle nordmænd som er her? Hvad hedder I selv med nordmænd? Jeg ved sandt. Oh happy day, oh happy day. Happy clap along if you feel like a happiness in you. Vil du sidde på min t-shirt? Signe, nej, vi kaster ned bag sengen næsten. Fordi Nat, hun var sådan, hvad fuck er det for? Hvis I har set hertil, så husk at skrive, I synes, at videoen var god. Tag et billede nu. Og tag Natasha Vind i stories. Det har jeg klippet ud, når I ser det. Giv den tvilling. Get to, tvillinger. Hej, hej. Kys. De har overtaget min YouTube-kanal. Ej, jeg falder. Signe. Dit hoved. Dit hoved. Dit hoved, der er det, du tager sumo på. I min armhule. Lav lidt smil. Lav sumo. Smil. Sumo. Smil.
Jeg laver forkert. Okay, smil her. Når jeg kommer over dig, så skal du være sur. Okay. Tak fordi I så med. Elsker jer alle sammen. Er du klar? Helt godt. Happy birthday. Yalla bye.